Goddag, goddag. Mand i bil her. Så jeg tænkte, at det var tid til at snakke lidt mere abstrakt filosofi igen. Og det, når man snakker om abstrakt eller analytisk filosofi, så er det sådan mere sådan, når vi så er vi nede i metafysik og den slags, ikke? Så er det de mere... Ikke de oplevelsesmæssige ting, men forståelsen af, hvordan det hele det foregår, ikke? Og på mange måder, så kan man sige, at man abstraherer filosofi, som ikke er din direkte oplevelse af enten dine følelser og hele det apparat, der ligger bag ved dit selv eller sådan, ikke? Så kan det være hele din oplevelse af den ydre verden, ikke? Eller så er det den oplevelsen af den ydre verden, vi snakker om. Og hvis vi snakker om den ydre verden, så er det jo igen der, hvor altså folk er jo ikke diskuterer jo ikke om vi kan føle sult eller hvad. Der er ikke ret mange filosofer, der diskuterer om man kan føle sig sulten. Det er vi alle sammen enige om, også selvom vi ikke kan have en objektiv forståelse af det, ikke? Men det mener jeg, at jeg kan føle mig sulten, men du kan ikke mærke. Du kan ikke opfatte min sult, hvad? Den er låst inde i min krop, og du kan ikke observere min sult. Ligesom du kan observere en cykel eller sådan, vel? Der kan vi faktisk blive objektivt enige om, at der er en cykel. Så, men samtidig er der ikke nogen, der diskuterer det med at være sulten, vel? Selvom det er rent subjektivt. Og fejlen, man gør lidt der, det er, at man siger, nå, men så er det ikke filosofi. Som blandt andet sådan en som Stephen Molyneux gør, ikke? Og, altså, han er en imposter efterhånden. Altså, jeg mener, og det har han måske altid været, det er bare mig, der ikke kunne se det. Men han er... Og det bliver værre og værre, ikke? Altså, jeg ved ikke... Jeg synes, han giver filosofi... Give philosophy a bad name, ikke? Han er dybt korrupt, altså. Han er fuldstændig ligeglad med korrektioner af sin egen filosofi og sådan noget. Han lever sin egen lille boble af, du ved, hans lille kult der, ikke? Så han siger jo, når det er subjektive ting, så er det jo ikke filosofi. Og det er jo helt sort, ikke? Fordi hvis ikke det skulle være filosofi, og han selvmodsiger jo sig selv, fordi han snakker meget om sin egen opfattelse, sin egen idé og sin egen oplevelser, om hvad han, du ved, hvad han oplevede, da han var barn, og han følte det, og han følte det. Og hvad rager det også, hvis det er et filosofishow, hvis det er din egen personlige oplevelse? Ja, så det er... Han er en crackpot, altså. Og jeg har så lidt respekt for mig, og det irriterer mig også. Jeg har sådan lidt en lille smule hævngærighed i mig, ikke? At i mange år, der fulgte jeg ham ret tæt, fordi jeg synes, han havde mange gode ting og pointer. Og det har han også i nogle tilfælde stadigvæk, ikke? Han har stadigvæk nogle ting, som jeg synes er glimrende. Han har nogle måder at se tingene på, som inspirerer mig nogle gange, ikke? Men der er virkelig også de grundlæggende ting, metafysik og epistemologi og sådan noget etik, der det har han bare ikke styr på, vel? Og det er det, der er det vigtige. Det er det, der er filosofi. Hvis man ikke har styr på det, så kan man heller ikke rigtig regne med. Der skal man være meget varsom med at kigge på... Man skal altid kigge på, hvad folk siger. Det er ikke farligt. Vel? Hvis du folk har taget Hitler alvorligt, ikke? Og ikke sagt, at man er bare sådan en lidt skør bømisk korporal, ikke? Der har fået et granatschok. Altså, eller... Hvis man nu har taget ham alvorligt og sagt, men lad os høre, hvad du har af idéer og sådan noget. Vi skal overtage hele verden, og vi skal slå alle jøderne ihjel og sådan noget, ikke? Okay, jamen, det tror jeg sgu ikke er nogen god idé, vel? Hvis man nu har taget ham lidt alvorligt, ikke? Han har jo skrevet det i sin bog, altså, ikke? Mein Kampf. Han har skrevet det. Du kan ikke komme bag på nogen, vel? Det er ligesom, hvis du har set den film, der hedder Der Undergang. En tysk film, der er en 15 år gammel eller sådan noget, ikke? Der er sgu endda mere, tror jeg, snart 20 år gammel. Med en pragtpræstation af Bruno Ganz som Adolf Hitler. Hvor Josef Goebbels, han siger på et eller andet tidspunkt, nå, jamen altså, I har jo selv valgt os. Han taler sådan,
som om man taler til befolkningen eller sådan noget, ikke? Men altså, han taler til en anden person, men altså, som om man taler til befolkningen. Så I har jo selv valgt os. Altså, hvad havde I regnet med, agtigt, ikke? I har selv valgt os for helvede, så kan I ikke komme bagefter og sige, at nu har vi ikke lyst til at være med længere. Hvad? Og det er der rent faktisk en vis grad af sandhed i, ikke? Nej, de har måske ikke valgt, at skulle deltage i en verdenskrig, ikke? Det var okay, så længe det gik godt, og blitzkrig og sådan noget i 40 og 41 og sådan noget, ikke? Men når det så begyndte at gå galt den anden vej, så var de så lige pludselig ikke så vilde med Hitler længere, vel? Men de har jo sagt det siden 20'erne, ikke? Hitler lå i 1919 på sådan en feltlasseret et eller andet sted, og var blind af et granat eller et eller andet lys, et eller andet, det var noget gas, tror jeg. Og da han vågnede op, så blev han enig med sig selv om, at nu skulle han vise sit liv til, at det er selvfølgelig en af hans egne heltehistorier, ikke? Sådan wagnersk, du ved, germansk heltekvad, ikke? Men alligevel, der har sikkert noget på sig, ikke? Og han skrev mig en kamp, mens jeg sad i Landsbergfængslet efter det pushede i 1923, ikke? Og det kan ikke komme bag på nogen, at de var mærkelige, de var sindssyge, de her, ja? Nå, det var en sidebemærkning. Lad os komme tilbage til abstraktfilosofi, vel? Vel, ikke også. jeg har ikke fået nok koffein her til morgen, så nu vil jeg lige have mig undskyld, hvis tungen den slår nogle folder, jeg ikke har bedt den om. Så jeg har kun 80% frivillige i øjeblikket. Men i øvrigt, en af ting, når vi nu har i gang her, jeg kunne rent faktisk godt tænke mig, at få noget feedback fra mine 177 fans. Det siger jeg med lidt humor i blikket, ikke? Jeg betragter ikke folk som fans, jeg betragter dem som folk, der er interesseret i filosofi, ikke? Fordi hvis du abonnerer på den her kanal, så er det fordi, du er interesseret for filosofi. Så lad os ikke, så kommer du ikke for at få bageopskrifter eller sådan noget, vel? Ikke fordi, det kunne jeg da godt give dig, men du kommer for at tænk lidt over livet, ikke? Og få noget indspark. Og jeg kunne godt tænke mig at få en feedback på, om, altså, hvor mange af jer, der sådan... Ja, det kan jo ikke være især svære på. Om du, som lytter, hvor meget sætter du pris på, hvad skal vi sige, hardcore-filosofien her, altså når vi snakker metafysik og epistemologi og etik og sådan nogle ting, i forhold til sådan lidt mere håndholdt... Hvor jeg snakker om kønskampen og staten og så videre, ikke? Som selvfølgelig alt sammen stammer fra nogle filosofiske betragtninger, men som er sådan lidt mere hverdagsagtige, ikke? Altså, jeg kan godt lide, der er begge dele, ikke? Jeg kan godt lide, at man ligesom, når man, nu er jeg filosofisk her, ikke? Og i morgen, så er jeg måske så lidt mere håndholdt og snakker om hverdagen, men stadigvæk med filosofisk undertoner, ikke? For ellers så er man jo en hyggelig, ikke? Lidt ligesom Steffen Molyneux, som gerne vil snakke abstrakt filosofi den ene dag, og så japper han derudad den næste dag om alt muligt, som ikke nødvendigvis passer med, men som kan være selvmodsigende i forhold til hans såkaldte filosofi, ja? At, jamen, om filosofier, så skal verden, altså, den måde, du forstår tingene på, skal jo hænge sammen med den filosofi, du betragter, du siger, det er sådan her, det er. Så kan du ikke bagefter gå ind og sige, så gør jeg det modsatte, vel? Så, og hvis der er, du hører noget, som du synes er underligt, eller sådan noget, det forstår jeg ikke, det der, så skriv endelig en kommentar. De kommentarer, jeg får mest af, det er når jeg snakker om MGTOW, eller jeg snakker om ligestillinger, eller illusionen ligestilling, ikke? Den grundlæggende, manipulerende, feministiske idé, ligestilling, ikke? Så... Det kunne være ret med lidt feedback omkring min... det var måske det, jeg egentlig ville sige, når, hvis jeg kunne snøvle mig sammen til det, ikke? Så nu er jeg nok kun på 90% free will. Det er at få lidt feedback på min abstrakte filosofi, hvis der er et eller andet, du synes, det er fedt at høre om. Det kan godt være, jeg ikke forstår det. Eller, jeg forstår det måske ikke, men det er interessant at høre om, eller sådan, ikke? Og måske det også... Det er måske ligegyldigt, altså, jeg mener, jeg snakker jo, som jeg har lyst til alligevel. Så... Og jeg har aldrig været god til sådan et parløb eller sådan, vel? Jeg startede noget op med en gut for noget tid siden.
Det var en gang sidste år. Det er omkring et år siden nu, tror jeg. Hvor vi lavede noget, der hed Tilbage til virkeligheden. Og det var sådan lidt, at jeg tror, jeg kontaktede ham først. Fordi han snakker om økonomi og sådan noget. Og han havde ret godt styr på det, ikke? Og så sagde jeg til ham sådan, at vi må da lave noget sammen en dag. Sådan noget. Det var han sgu helt vild med, og så gik vi i gang nærmest. Ikke? Og det var da også fint nok, som sådan. Der var bare nogle ting omkring hans, den måde, han kørte sit privatliv på, som vi kom op og diskutere. Hvor jeg var sådan lidt... Fordi hvis jeg skal arbejde sammen med folk, så vil jeg gerne vide, hvad det er for nogle mennesker. Så kan jeg ikke bare sige, nej, men hvad der sker i privaten, det snakker vi ikke om. Vel? Jeg er en filosof. Jeg vil gerne kigge på folks død. Hvor døde er de? Fordi deres død, hvor døde de er, det peger på, hvor stor chancen er for, at de render med pengeskabet. Ikke? For at være sådan lidt firkantet. Ikke? Hvis folk har et dødigt liv, så kan jeg bedre stole på dem i forhold til moral. Ikke? Hvor, altså, den måde, jeg ser død på, det er alle de pointers, det er alle de pejlinger, du opfatter fra andre mennesker, som giver dig en, ja, som sagt, pejling på, hvor stor chancen for, at de vil bryde et eller andet moralsprincip. Dyd er efter min mening, også selvom Aristoteles nærmest er det, man kalder en dydsetiker. Ikke? Det vil sige, at han siger, at hvis du opfører dig korrekt i gåsøjne, så vil du være et moralsk menneske. Ikke? Men han definerer så ikke, hvad korrekt er. Man skal bare kigge efter en, der opfører sig korrekt, siger han nærmest. Ikke? Og det er sådan lidt, ah, come on. Aristoteles, ikke? Ikke så mærkeligt, det er ikke ham, man... Nu godt nok er der mange, der er på vej tilbage til dydsetik, fordi der er ikke nogen, der kan finde ud af nogen af de andre måder at kigge på etik på, som kan fungere, vel? Men fejlslagningen i dyd, det er, at det er ikke... Jeg kan ikke gøre mig selv dydig. Altså, jeg kan opføre mig på en bestemt måde, som for andre... som for andre gør, at jeg virker dydig. Men det betyder jo ikke, at jeg er dydig, hvad? Altså, det er andres opfattelse, og den er jo subjektiv, ikke? Så jeg opfatter jo ikke mig selv som, jeg kigger på mig selv og min egen opførsel, og tænker om det her, den her opførsel er ikke i orden, det vil ikke være okay, det vil ikke være en dydig opførsel, det vil gøre, at andre mennesker måske vil begynder at skubbe mig væk, ikke? Ellers, hvad skal vi sige? Men det er andre mennesker, der laver op den dydige opfattelse, eller opfattelsen af dyden, ikke? Og det er det, jeg tror, at man går fejl, og det er også det, som kristendommen gør fejl, ikke? At det er dig, der skal regulere dyden. Nej, det er andre, der skal kigge på dig, og så vurdere, om du er dydig, ikke? Fordi de er interesseret i at finde ud af, om du har tænkt dig over at bryde et moralsk princip. Så det er det, jeg mener med forskellen på dyd og moral. Ikke? Moralen det er, når du bryder det her princip, så er du trådt over. Så er der ikke noget, så er der ingen tvivl, så kigger vi ikke på dyd længere. Så kigger vi på, nu skal jeg se at komme væk fra dig nærmest. Ikke? Hvor dyden det er sådan noget, nej, man kan godt komme til at opføre sig lidt skidt en dag, og det behøver ikke at betyde, at alle mennesker ikke gider være sammen med en længere, vel? Så jeg har lige en GPS, jeg lige skal have. Nej, gemmer vi lige et øjeblik. Det betyder ikke, at du bliver skubbet væk, om man så må sige. Så må jeg sige, at døden er den pejling, du bruger til at finde ud af, hvordan du undgår nogen, der potentielt vil være umoralsk, og det kan i princippet være alle jo, ikke? Altså selvfølgelig, det er man jo nødt til. Der er ikke nogen, der er hævet over med moralske regler, vel? Eller der er ikke nogen, der er hævet over dydsvurdering. Og hvorfor kom jeg til at snakke om det? Nu mister jeg lidt tråden. det er jeg god til. Nå, men skal vi så komme tilbage til snakken om det abstrakt filosofi? Og jeg kunne godt tænke mig at lave sådan en slags hurtigt overblik over status i øjeblikket. Som jeg har sagt, så er det traditionelt, så snakker man om metafysik, epistemologi og etik. Det er ligesom de tre
hovedområder. Hvis du har styr, hvis du kan få styr på det og få det til at hænge sammen, så er du fandme godt kørende, ikke? Kan der være nogle småjusteringer hister her, ikke? Omkring logik for eksempel, eller linguistik, eller så er så ting, sådan nogle underliggende ting, hvordan det kører, ikke? Som man også skal have en eller anden form for styr på, ikke? Man skal have styr på det hele, når man er filosof. Det er der ingen tvivl om. Så er jeg lige nødt til at køre ind her og lige lave en hurtig. Jeg skal ikke gang i den der sådan. Sådan. Så. Skal helst have startet GPS'en, inden man sætter sig, ej, ikke inden man sætter sig bag rattet, men inden man kører den ud af parkeringspladsen, ikke? Så. Jo, tilbage til den abstrakte filosofi. Der er ligesom de tre, som jeg har nævnt så mange gange før, ikke? Metafysik, epistemologi og etik. Så. Man kan så kort sagt sige, at metafysikken, det er den, der ligesom kategoriserer, hvordan skal vi forstå hele den her oplevelse, vi har, ikke? Hvordan skal vi, kan vi kategorisere den på en eller anden måde? Kan vi dele det op og sige, at det her fungerer på den måde, og så videre, ikke? Og hvis der er noget af den her oplevelse, som nogle gange kan være tilfældet, men ikke altid er tilfældet, så kan man gå ind og lave epistemologi, efter min mening. Det er den måde, jeg ser det på, ikke? Og sige, okay, men hvordan ved jeg så, hvad vil det så vide, hvornår, at det er tilfældet, det der kan være tilfældet? Ja, for som jeg oplever ikke altid den bil, der er lige foran mig her, hvad? Hvordan ved jeg så, der er en bil? Hvad vil det sige, at jeg, når jeg nævner ordet bil, eller ideen bil, eller begrebet bil, eller den bil der, eller hvordan det nu er. Hvad mener jeg så? Hvad er det så? Er det så? Er det farverne, jeg mener? Er det formen, jeg mener? Er det lyden? Hvordan skal det forstås? Ikke? Det er det, jeg mener er epistemologi. Det vil sige, hvad vil det sige at vide noget? Ikke? Fordi man har brug for at vide noget. Fordi, det vil sige, kort sagt kan man sige sådan lidt lavpraktisk, at man har brug for at vide noget, fordi man skal vide, om det kan spises. Altså, man snakker om de fire F'er, ikke? Fighting, fleeing, fucking and feeding, ikke? Jeg kan ikke lige huske, om det er sådan, det er formuleret, men det er noget i den stil. Fighting, fleeing, fucking, feeding, ikke? Altså, skal jeg kæmpe med den? Skal jeg løbe min vej? Skal jeg knippe med den, eller skal jeg spise den, ikke? det er ligesom det, der går ud på. Og jeg har brug for viden. Sådan tager jeg ikke knipper med tigeren og prøver at spise en sten. Og så videre, hvis du forstår, hvad jeg mener, ikke? Sådan lidt lavpraktisk set, ikke? Så jeg har brug for en eller anden form for viden, eller indsigt, og det kalder man så viden, ikke? Og for at finde ud af, hvad der er viden, så laver man epistemologi, ikke? Den er meget god at have den der, de fire F'er. Fighting, fleeing, fucking and feeding, ikke? Og det er altså, det er, hvis ikke jeg skal parre mig med den, hvis ikke jeg skal kæmpe med den, eller flygte fra den, eller spise den, så er jeg sådan set lidt ligeglad med den, ikke? Men jeg er nødt til at vide, hvad det er for en. For at finde ud af, hvad det er for en af dem. Ikke? Jeg er nødt til at finde ud af, hvad det er for en. Altså, jeg er også nødt til at finde ud af, om det var så ikke noget alligevel. Det var så ikke vigtigt alligevel. Det der, det var så heller ikke vigtigt. Det er heller ikke vigtigt. Og det der er heller ikke vigtigt. Det var heller ikke vigtigt. Og den der er vigtig. Den tiger, der er derovre, den er vigtig, ikke? Og så ved hjælp af hele dit følelsesapparat, og hvad det nu er, hvordan det nu fungerer, så finder du ud af, om du skal spise den, du skal flygte fra den, du skal kæmpe med den, eller du skal prøve at parre med den, ikke? Og det er sådan en grundlæggende grund til, at man har viden. Problemet er lidt, at der kan være nogle situationer, hvor der er andre mennesker involveret. Så selvom du har lyst til at parre med den, så er det måske ikke sikkert, at det er en god idé at gøre det alligevel. Men hvad afgør, om det er en god idé? For et moralsk princip er ikke din egen subjektive vurdering. Det kan det jo ikke være, fordi så vil du bare sige, at jeg skal parre mig med den. Okay? Så, altså, men hvad nu, hvis den ikke har lyst til at parre sig med dig? Skal du så stadigvæk parre dig med den, ikke? Eller hvad nu, hvis der er en anden, der vil parre sig med dig? Skal du så bare lade den parre sig med dig? Eller hvad? Altså, forstår du, hvad jeg mener? Så
det er der ideen om etik kommer ind, ikke? Det er en regulering af dine egne behov, så de ikke skader hverken andre eller dig selv. Det, der altid har været problemet med etik, det er, at det, som folk har fokuseret på, det er, hvordan kan du lade være med at genere andre? Men der er ikke kigget så meget på, hvordan kan du undgå, at andre generer dig, ikke? Man har sagt, okay, men så længe du ikke generer nogen, og hvis alle gør sådan, så går det nok, ikke? Men der er altid nogen, der forstår at manipulere ideen om etik, sådan til det bliver taget sig egen fordel, ikke? Så lige pludselig helt okay, at de der over, de bliver behandlet dårligt, fordi det siger dem, der bestemmer, ikke? Men de har så vetoret, hvad hedder sådan noget, de har monopol på, hvad det vil sige, at lave etik. Så derfor, så kan du ikke komme udenom, fordi folk accepterer, fordi de ikke har nogen idé om etik, så accepterer de, at dem, der bestemmer, når de siger noget, så er det altid rigtigt, ikke? Og det er derfor, vi har haft sådan noget som Adolf Hitler osv., ikke? Og vi får sikkert en Adolf Hitler igen. Det er bare på en anden måde, ikke? Så folk ikke kan genkende det, ikke? For eksempel har jeg nævnt, at den her mundblæ, ikke? Det er en form for Hitler-salut, ikke? Så når kan du, hvis du ser film eller fra 2. verdenskrig, ikke? Så når de ser en anden, så laver de lige Hitler-saluten og siger hej Hitler og stikker armen i vejret, ikke? Og nu gør vi det, at vi siger, tag din mundblæ på. Og så kigger vi på hinanden og siger, vi har begge to mundblæ på, og nu gør vi, som vi får besked på, ikke? Det er fuldstændig det samme. Det er fuldstændig det samme. Dem, som har de der psykopater og narcissister, der sidder og bestemmer, de tænker, jamen, de laver Hitler-saluten, ikke? Det er bare ikke en Hitler-salut. Det er ikke så ekspressionistisk, det er ikke så, det er ikke så hysterisk. Men det er da det samme. Det er da det samme. Folk kan bare ikke se det, hva'? I 30'erne i Tyskland rendte folk også rendt rundt og lavede Hitler-salut, fordi de troede, at jamen, vi skal gøre det, fordi det skal man. Ikke? Der var en eller anden nazist-soldat, der døde en gang i 35 eller sådan et eller andet. Jeg kan ikke huske, hvornår. Men så lavede de et eller andet mausoleum, nazisterne, hvor de her soldater eller den der soldat skulle ligge sådan lige det parat. Og så skulle folk, når de defunderede forbi, så skulle de lave Hitler-salut. Også om de kom kørende på cykel eller sådan noget, så skulle de lave en Hitler-salut, når de kørte forbi den her grav, ikke? Jamen det er sådan, når Mette Frederiksen siger, du skal tage din maske på, så skal du tage din maske på. Når Adolf Hitler siger, du skal lave den Hitler-salut, så skal du lave den Hitler-salut. Det er det samme for fanden, altså. Det er det samme. Og samtidig er det en symbolik, der siger, jeg er villig til at holde min kæft og gøre, som der bliver sagt. Man binder også på mund og hånd. Det er en symbolik, der siger, jeg er villig til at holde min kæft og gøre, som der bliver sagt. Få mit stik i røven og få implanteret en eller anden form for prik, sådan så der er... Det, der er målet, det er at få installeret noget elektronik i hver eneste individ, sådan så... Individet ikke behøver at være biologisk individ mere, man bliver et elektronisk individ, der kan kontrollere sig hoved og røv, ikke? Og det er allerede ved at være for sent at kæmpe imod, fordi alle de flokkes om at få et stik i røven og få at blive kontrolleret af deres herskere, ikke? Mennesker bliver kontrolleret af dem, der bestemmer ved hjælp af frygt, ikke? Folk er bange. Åh nej, ja, der er en virus! Der er viruser! Det har der været i tusindvis af år. Hvorfor fanden skulle det lige pludselig være så pisse farligt nu? Der er jo ikke nogen, der dør af noget, vel? Der er kun en virus, fordi din hersker siger, der er en virus, eller en pandemi, eller hvad fanden det er, de siger. Nå, men for at vende tilbage til den abstrakte filosofi, hvis jeg kunne snævle mig færdigt til det, det er, at... som jeg var inde på, metafysik, hvis man skulle sådan lave en kortfattet overblik over, hvad det egentlig er, man laver, når man laver metafysik, så vil jeg sige, der er i hvert fald, men formodentlig ikke flere, kategorier af ting, der foregår. Man kan prøve, altså hvis man skulle lave sådan et overblik over det, kategorisere det hele, og sige, jamen, der er de her kategorier, og nogle af dem er måske i sig selv teoretiske kategorier, ikke?
Men hvor mange kategorier kan jeg tænke over? Hvis jeg tænker over, hvor mange kategorier kunne der være i metafysik? Jamen, så vil jeg sige, der er de her tre. Der er det, som man ikke kan vide noget om. En kategori, som siger, jamen der må være noget, men jeg kan aldrig komme til at opfatte det. Jeg kan aldrig komme til at have noget med det at gøre. Jeg kan aldrig forstå det. Vel? Jeg kan kun ligesom sige, jamen det må være der, men jeg kan ikke komme til at vide det. Så er der en kategori, der siger, jamen jeg oplever altid, at det her er tilfældet. Og det kan også være en abstraktion, ikke? Jeg vil sige, man kan godt sige, at alt, hvad du oplever, kan kun forstås som en eller anden form for abstraktion. Fordi oplevelsen i sig selv fortæller dig ikke noget om, hvad den er. Der er ikke nogen manual med, der er ikke noget, der forklarer. Grunden til, at folk de er overbevist om, at tingene skal forstås på en bestemt måde, det er fordi, de altid har forstået den på den måde. Og de altid har fået at vide, at det skal forstås på den måde. Og det er bare blevet så indgroet i vores forståelse af vores egen oplevelse, eller du taler ud fra mig selv, ikke? At det er bare blevet standarden. Ikke? At man så helt, simpelthen, det er sådan, det er, og så tænker vi ikke mere over det. Vi gør bare, hvad vi får besked på. Ikke? Der er det, der altid er tilfældet. Ikke? Og så er der det, der kan være tilfældet. Der er det, der aldrig er tilfældet, kan man sige. Ikke? Eller som aldrig kan være tilfældet. Det vil sige, det er noget, som jeg ikke kan få fat på. Ikke? Jeg kan sige, det må være der, men jeg kan ikke komme til det. Vel? Så er der det, der kan være tilfældet. Det er ikke altid tilfældet, der er nogle gange, det er tilfældet. Ikke? Og der er det et problem med, at der er noget, der kan være tilfældet, men hvis du aldrig har oplevet det, hvordan kan du så vide, det kan være tilfældet? Og så er der det, der altid er tilfældet. Hver gang du er bevidst om noget, eller oplever, har oplevelse, så er det tilfældet. Jeg kan ikke se andre kategorier. Der er det, der altid er der, så er det, der nogle gange er der, og så er det, der aldrig er der. Ja? Og det, der aldrig er der, det er så det, som du ikke har adgang til. Eller man kan sige, det er det, der kan være der måske, men som du ikke kan opleve. Jeg ved ikke, hvordan man skal sige det, vel? Men hvis du forestiller de tre kategorier, så er det i den der kategori, der hedder, at det kan være tilfældet, at viden den er, ikke? Det giver ikke mening at sige, at du har viden om, at rummelighed, for eksempel. Det er du hele tiden. Det giver ikke mening, altså, at snakke om det, vel? Du skal ikke de 4 F'er, vel? Så det er en af de der ting, sådan er det altid. Der er altid rummelighed. Hvis jeg har et sansindtryk at anbringe i det, hvis jeg er i det tomme rum et eller andet sted, så er min rummelighed, den går fløjten, fordi der er ikke noget, jeg kan anbringe i den rummelighed. Vel? Men og det man så gør, som når man laver så epistemologi og siger, hvad er viden? Jamen så siger man så, hvordan ved jeg, hvad vil det sige at vide noget om de ting, som kan være tilfældet? Fordi det kan godt være, at der er nogle ting, der kan være tilfældet, men det behøver det ikke nødvendigvis at være viden af. Der er en tendens til, at folk siger, at jamen, alt det, der kan være tilfældet, og alt det, der er tilfældet, det er alt sammen viden. Men det, mener jeg, det er en for grov kategorisering. Altså det er en for vidtfavnende kategorisering. Man er nødt til at pointere, netop på grund af etikken, som kommer senere, hvad der er været. Ikke? Fordi de 4 F'er afgør, hvad det er, vi som mennesker er interesseret i at få fat i. Eller undgå. Ikke? Det vil sige, hvis den der tiger er noget, jeg gerne vil undgå, er det så okay, hvis jeg sender den i retning af en, der også gerne vil undgå den? Hvis jeg kan undgå den ved at jage den væk, og men jeg kan jage den over i hovedet på nogle andre, er det så okay? Nej, det er det vel ikke, hva? Altså, jeg kan godt jage den i retning af et træ. Det vil ikke være så meget galt i, ved at tro, vel? Men nu fabler jeg bare sådan lidt løst der. Medmindre det er en andens træ. Det er ikke så nemt som sådan, vel?
Hvis det er nu er et træ, jeg har tænkt mig at spise, eller det er, jeg har tænkt mig at bygge et hus af det, kan det godt være, jeg ikke er interesseret i, at der kravler 10 rundt i det, ikke? Men det er så derfor, vi er, det er de objekter, vi er interesseret i, som vi skal have epistemologi omkring. Fordi hvis man bare blander det hele sammen i en pærevælling, så fokuserer vi ikke rigtigt på det, der er det vigtige, vel? Så er det sådan noget med, at det bliver viden, at hvad der skete for 13,7 millioner år siden. 13,7 milliarder år siden, hedder det, ikke? I universet, hvad rager det mig? Altså, det kan aldrig blive viden, fordi der er ikke nogen, der har oplevet det, vel? Man har kun ligesom tænkt sig frem til det, at det nok er sådan, ikke? Men hvis jeg oplever en elefant, der er ikke nogen, der kan tage det fra mig, at jeg oplever elefant, vel? Hvis jeg oplever elefant, så oplever jeg elefant færdig. Der er ikke noget at gøre. Altså, jeg ved ikke, om jeg burde opleve den, eller jeg ved ikke, om jeg burde opleve en anden elefant, eller ikke burde opleve den, eller hvad ved jeg. Men jeg ved, at jeg oplever en elefant, når jeg oplever elefant. Og det er altså en anden slags oplevelse, end at der er nogen, der har fortalt mig, hvad der skete for 13,7 milliarder år siden. Det kan ikke være den samme kategori af viden, vel? Og det hænger sammen med, at det er vigtigere for mig at vide, om jeg oplever en elefant, end og hvad der skete for 13,7 milliarder år siden. Og det er det, jeg mener, epistemologi skal kategoriseres på en måde, sådan så det giver mening, ikke? Og meningen ligger i, hvad er det, vi har brug for? Så kan man sige, hvad har jeg brug for? Men axiomatisk kan jeg så udlede, at så er det sandsynligvis også andre, der har brug for det på den samme måde, ikke? Så alt hvad jeg... Man kan sige, hvis man filosoferer, som jeg siger, så er man jo nødt til at tage udgangspunkt i sig selv. Man kan ikke bare gå ud fra, at andre oplever det samme som en selv. Også selvom det er yderst sandsynligt, ikke? Man er nødt til at tage udgangspunkt i sig selv og sige, jamen det er det her, jeg oplever, det er det her, jeg tænker mig at gøre, ikke? Det er sådan her, jeg axiomatisk beslutter mig for, at tingene er. Og hvis du er enig i de her axiomer, så kan vi måske finde ud af noget sammen, ikke? Det mener, det er sådan, filosofi skal skrues sammen. At man kan sige, at alt hvad der kommer før viden, altså epistemologi, alt hvad der foregår i metafysik for eksempel, det er alt sammen baseret på axiomer, som siger, at jeg vil gå ud fra, at det her det er tilfældet. Jeg vil gå ud fra, at det er sådan her, det er sammen. Og jeg vil gå ud fra det her, og det her, det er. De her axiomer er dem, jeg arbejder ud fra, indtil videre i hvert fald. Er du enig i axiomerne, så kan vi måske finde ud af, hvad viden er, ikke? Er du uenig i axiomerne, så vil jeg gerne høre, hvad vi er uenige om. Og hvis jeg ikke mener, at du kan, du ved, argumentere for, at jeg har lavet et dårligt axiom, jamen så er det ikke sikkert, at vi to skal have noget med hinanden at gøre. Okay? Så allerede der har du fået siget noget dyd fra, kan man sige. Okay? For mig er det ikke dydigt at tro på, at der sidder en himmelnisse og dirigerer verden, vel? Sådan nogle mennesker kan jeg ikke stole på, vel? Eller som mener, at det har betydning for dit liv, om du går med en eller anden krystal i lommen. Okay? Men det kan også være, at det er en, der er overbevist om, at deres filosofi er helt fantastisk, samtidig med, at jeg kan pointere, som jeg gjorde med Stefan Molyneux' Universally Preferable Behavior, som jeg har dekonstruktet i en altså, 10+ timers serie. Ikke? Vi snakker nok nærmere 15 timer. Og han ikke, altså det kan godt være, at han ikke har set, hvad jeg har lavet, men må det ikke, han har... Jeg er opmærksom på, at det er blevet lavet. Jeg har forsøgt i hvert fald at gøre opmærksom på det flere gange ved at lægge det ind som kommentar i nogle af hans videoer, ikke, når det har været relevant. Jamen så er det jo ikke dydigt, vel? Så for at finde ud af, om noget er dydigt, så er det ikke kun, altså, det er jo ikke kun et spørgsmål om, slår de deres børn, eller slår de ikke deres børn? Men det er så oplagt for mig. Man slår kraftedeme ikke sine børn, fordi det er ikke, altså, men, så er man givet for tabt, så er man ikke en god forælder længere, vel? Så er det fordi, man ikke gider tage sig sammen og bruge den. Altså, så er man bare ikke skruet ordentligt sammen. Så har man ikke en rigtig indstilling, vel? Så du kan godt se, at når man finder ud af, når man får afgjort i sin metafysik, hvad der kan være tilfældet, så skal man ud fra det og sige, okay, nu går jeg ud og laver epistemologi. Når jeg ikke så kigger på det, der kan være tilfældet, hvordan finder jeg så ud af, hvad er det, der er viden? Og er der allerede noget, som jeg betragter som værende viden, som rent faktisk ikke er viden? Fordi du er nødt til at nulstille og sige, jamen nu skal jeg lade som om, jeg ikke ved, hvad viden er, ikke?
Jeg kan godt se, hvis man som nybegynder i filosofi begynder at føle sig sådan lidt uha, det er jeg da ikke sikker på, om jeg har lyst til at sætte mig ned og tænke over sådan noget, fordi det kan jeg da ikke finde ud af, eller det der det går imod måske, så ender jeg måske med at gå imod noget, som andre, som har magt over mig i en eller anden forstand, eller som har indflydelse på mig, familie, partner, arbejde, hvad ved jeg. Det er derfor, at altså, jo sværere det er for folk at lave filosofi, jo vigtigere er det sandsynligvis, at de gør det. Og det er det, der er lidt problemet, ikke? Jo mere folk har brug for den her medicin, som er filosofi, jo mindre har de lyst til at tage den, ikke? Jo mere du har behov for at gå til tandlægen med en eller anden dårlig tand, jo mindre har du lyst til at gå til tandlægen, ikke? Det er måske en dårlig parallel, men du forstår, hvad jeg mener, ikke? Og det er ligesom det der, jamen, når altså, korruption florerer altid, fordi når noget er korrupt, så er der ikke nogen, der tør at sige, at det er korrupt, vel? Fordi så kan det få lov at florere. Så længe folk kan påpege, at det der, det er lidt korrupt, så går det nogenlunde. Når først folk er bange for at sige noget korrupt, så er det for alvor galt, ikke? Så hvis vi ser metafysikken på den måde, der er de tre kategorier, og epistemologien går ud på at finde ud af, hvordan definerer jeg, så vil det vil sige iblandt det der kan være tilfælde, hvordan definerer jeg, hvad det vil sige noget, at vide noget. Og vide noget, det skal centreres omkring det som har med de her, skal vi sige, fire F'er at gøre, det er sådan lidt popfilosofisk, ikke? Men noget, der giver mening. Det, der er værdifuldt for mennesker. Jeg kan ikke se, der noget problem i, at det er ikke sådan set, det er ikke en pragmatik som sådan, men det skal give mening. Filosofi skal give mening. Ja, ikke? Der er ikke ret meget filosofi i den moderne tid, der giver mening. Det er folk, akademikere, de sidder der og snakker om noget, som så vidt muligt er noget, som ikke giver mening. Ja, ikke? Fordi de vil ikke røre ved det, som... Der er masser af ting, de ikke tør røre med, fordi korruptionen er jo godt i gang med at blive implementeret. Det har været i lang tid, ikke? Så de skal passe på, at de ikke kommer til at røre med noget, der kunne betyde, at de ikke får deres løn, hva'? Så altså, akademisk filosofi er så totalt disconnected fra virkeligheden, ikke? Der er ikke nogen mennesker, der kan bruge noget af det, som akademikere de laver til noget som helst, vel? Come on, man, ikke? Der skal ikke nogen, der... Altså, de er da også ligeglade. De skriver deres artikler til sig selv nærmest, ikke? Og til deres venner. Og så, de er da ligeglade. Altså, men fuck dem, ikke? Altså, de er pisse ligeglade. Ja, de skal bare have deres penge, jo, ikke? They're in it for the money, som man siger, ikke? Der hvor der er mange afkørsler i myldretiden, der skal man helst holde sig i inderbanen. Eller er det yderbanen? Jeg skulle aldrig huske, hvad der har været. Er det ikke inderbanen, den der tættest på midten af vejen? Og der kan godt nogle gange være en kø foran en afkørsel, ikke? Så der skal man helst ikke være i det yderste spor. Eller inderste spor. Jeg skal aldrig huske. Jeg mener nemlig, det er anti-intuitivt, den betegnelse, man bruger. Så hvis jeg kalder det ydersporet, det er det, der er længst væk ud mod marken, så tror jeg, det er indersporet. Men nu bliver jeg i tvivl, ikke? Det er også ligegyldigt, hvad man kalder det, ikke? Fordi jeg kan godt finde ud af at bruge det. Bare fordi jeg ikke ved, hvad en bil hedder, så kan jeg godt sætte mig ind og køre i en bil, ikke? Bare fordi jeg ikke ved, hvordan motoren virker, kan jeg godt køre i en bil. Nej, fuck det. Men når man så finder ud af, hvad viden er, jamen, så skal man jo til at finde ud af, jamen skal jeg bare... Den viden, jeg har om verden, som er vigtig, det er den jo så, se med de øjne, som min epistemologi er. Jamen, hvordan opfører jeg mig så? Skal jeg så bare gøre det, som jeg har lyst til? Og hvis ikke jeg skal gøre det, jeg har lyst til, hvorfor så ikke? Altså, der er et grundlæggende spørgsmål, som ingen etiker kan svare på, det er, hvorfor skal jeg følge det her princip? Det er, du får altid sådan en lang historie om, at det er bedst i de lange løb, og det er sådan, det skal man bare, og det er bedst for alle, at man skal være dydig, eller sådan. Det bliver sovet ind i alle mulige mærkelige så lommefilosofiske ting, som ikke appellerer til nogen, sådan, ja, du må hellere gøre det, for ellers så bliver du straffet. Nå, så der skal være en stat, der skal straffe mig, ikke? Okay, så er vi tilbage til square one, ikke?
Forestil dig et såkaldt samfund. Der findes jo ikke et samfund. Men lad os nu sige, at den her forsamling af mennesker, at der ikke er nogen, der bestemmer. Men alle render rundt og følger et moralsk princip. Hvad er det så for en mekanisme, der gør, at det virker? Skal der ikke være en eller anden form for incitament til at følge det, som gør, fordi man har en eller anden forståelse af, det vil faktisk være en fordel for mig, hvis jeg følger det frem for ikke at følge det. Og det er derfor, jeg tror, at den måde, som man har lavet etik på, den har ikke virket tidligere, for det har altid været noget med, du skal opføre dig på en bestemt måde, så andre får det bedre, ikke? Men det kan man ikke i det lange løb, fordi det skal også være en fordel for mig, ellers gider jeg sgu ikke følge det, hvad? Hvis jeg skal... Altså til sidst, så sidder alle mennesker er bange for at gøre noget, ikke? Og det er da heller ikke godt. Men altså, hvis folk sidder er bange for at gøre noget, fordi de er bange for at genere andre, så ja, man kan aldrig komme udenover, at man skal genere... Altså, jeg er generet af, at jeg skal på arbejde, men det er så opvejet af, at jeg får nogle penge for det, ikke? Ja, altså jeg vil sgu da hellere lave noget andet end at tage på arbejde måske, ikke? Altså ikke fordi jeg er glad for det arbejde, jeg har, men alt andet lige, jeg vil sgu da hellere sidde og skrive en bog, eller lave filosofipodcast, eller sådan noget, hvis jeg... Men så har jeg ikke nogen penge, ja? Så det er lidt den der, det sure med det søde, ikke? Men etik har altid været sådan noget sort-hvidt noget-agtigt, ikke? Gør sådan her, eller du bliver straffet, ikke? Og den eneste måde, vi kan få dig til at gøre det, det er ved at sige, jamen hvis ikke du gør det, så bliver du straffet. Og det er derfor, vi har den her fucking stat, ikke? Og det er det, der er problemet. Altså, vi skal ikke have nogen, der skal true folk på livet til at gøre noget bestemt. Ja? Og det er en afstikker af... Altså, på mange måder tror jeg i hvert fald, en afstikker af den kristne mentalitet. Ikke? Du skal gøre det, ellers bliver du straffet af Gud. Ikke? I sidste ende, så får du ikke det, du skal have. Og så er der nogen, der siger, nej, men jeg kan da også straffe dig. Ikke? Inden du når så langt. Fordi nu skal du straffes, fordi du kan ikke blive ved med at gøre det, mens du lever jo stadigvæk. Du holder ikke op med at leve, når du laver dine første ting, du ikke må. Så bliver du ved med at leve, og så tænker man, så kunne du nok finde på at gøre det igen. Så er vi nødt til at gøre noget, sådan, så du ikke gør det igen. Ikke? Vi kan ikke bare tage livet af dig. Det har man så gjort alligevel. 270 millioner døde ved hjælp af deres egen regering i det 20. århundrede. De kunne jo ikke opføre sig ordentligt, så de måtte dø, ikke? Den eneste måde, vi kan få styr på dem, det er ved at slå dem ihjel. Så laver de ikke gravage længere, vel? Og så går det hen og bliver sådan noget med, jamen, dem der ikke kan lide den måde, det kører på, de er nok onde, ikke? Hov, nej, det, der er jo totalt sammenfald mellem dem, vi ikke kan lide, og de onde, så derfor kan vi slå dem ihjel, ikke? Altså, så er vi ude i det der, ikke? Så, men hvad skulle incitamentet for være for at følge det moralske princip? Ja, de fire F'er, ikke? Skal jeg knippe med den? Skal jeg spise den? Skal jeg flygte? Eller skal jeg, først er det, skal jeg flygte? Nej, skal jeg kæmpe med den? Skal jeg flygte? Skal jeg spise den, eller skal jeg parre mig med den? Ikke? Der skal være en eller anden form for bonus i den retning ved et moralsk princip, tror jeg, for at det virker. For ellers så skal du gå hen og true folk på livet til at sige, du skal følge de regler, jeg har lavet, ikke? Og det er også problemet med etik, det bliver også tit noget med, at man går rundt og fortæller andre, hvordan de skal gøre, ikke? Det tror jeg ikke nødvendigvis er en god idé, hva? Jeg tænker, at man skal tænke, jamen, hvad har jeg tænkt mig at gøre? Etik har noget at gøre med, hvad har jeg tænkt mig at gøre? Fordi det er dig, der er centrum for din filosofi, ikke? Du har lavet nogle axiomer, du har lavet noget metafysik, du har lavet noget epistemologi, du har lavet noget etik, som siger, jamen, det er den her måde, jeg mener, det er. Og der er ikke nogen vej udenom. Alle skal gøre det. Ikke? Alle skal gøre det. Man kan ikke sætte sig ned og sige, nå, men jeg har fået videre det her, det moralske princip, så det følger jeg bare. Jeg har fået videre de 10 bud, så det gør jeg. Det er bullshit, ikke? Jeg har fået videre, at Mette Frederiksen har sagt, at man skal have mundblæ på. Jamen, så skal man have mundblæ på. Fuck det lort, ikke? Det er ikke en skid med filosofi at gøre, vel? Så det er sådan en form for, nu ved jeg godt, det bliver en lang, med en masse afstikker, men jeg håber, der er en eller anden form for sammenhæng i det, jeg har sagt, som giver sådan en grundlæggende mening. Og det kan godt være, at jeg kunne lave sådan en slags en sammenfatning af, hvad jeg har sagt, så det giver sådan, så det er lidt mere
Og det kunne være, at jeg kunne lave de kommentarerne herunder, sådan, så det er sådan meget kortfattet af, hvad jeg snakker. Og det er godt at have sådan, det er godt at have sådan et overblik over tingene, synes jeg. Jeg kan godt lide at have overblik på den måde. Fordi det giver mig en vis ro i, at jeg både har... Altså, det der med, at man skal passe på med, at man ikke graver sig ned i et lille detalje. Så man så bliver totalt hooked på, og så glemmer man resten, sådan lidt kort sagt, ikke? Men at man både kan det der med at have overblikket, og så ved, okay, nu kan jeg koncentrere mig om den her lille bid, men jeg kan gå dertil, og så skal jeg ud og kigge på det store overblik igen, før jeg går videre med næste ting. Og ellers så mister man lidt pejlingen på, hvad det er, man render og laver, ikke? Så det er derfor, jeg godt kan lide den her. Og man skal kunne simplificere og kategorisere og lave et overblik. Og det gælder alle dele af sit liv, ikke? Altså, det med at have overblik over sit liv, det er en god ting. Fordi det sætter de ting, man laver i et større perspektiv. Og ellers så bliver det bare sådan en serie af hændelser nærmest, ikke? Så nu kom der en ny hændelse, det var så det, ikke? Og det er ikke nødvendigvis den mest konstruktive måde at arbejde på, vel? Så jeg tror, det var det, jeg havde i dag. Vi ses næste gang. Kan du have det?